Hej, hallo, her er Andreas fra eSurfer igen, live fra Berlin, fra vores butik lige ved vandet. I dag laver vi en meget grundlæggende introduktionsvideo, nemlig surfbrætter med motor. Hvad handler det om? Mange af vores fans ved det selvfølgelig, men ikke desto mindre er der selvfølgelig også nye folk, der ikke er så bekendte med det, og derfor vil vi bare forklare de grundlæggende, de helt enkle ting her. Motoriserede surfbrætter har måske eksisteret meget længere, end I tror. Vi har en interessant artikel i vores blog om motoriserede surfbrætter. Og der kan man se, at de første allerede kom på markedet i 1930'erne, 1930. Og der har også været nye forsøg gennem tiden på at bringe sådanne boards på markedet. Her i Berlin var der 1980'erne den første motorsurfklub, Tyskland. Det var enorme surfbrætter, hvor vi satte påhængsmotoren bagpå. Og ja, altså historien er allerede ret lang. I begyndelsen var de alle benzindrevne. De benzindrevne er ret larmende. Her er det der en lille smagsprøve. Men vi som e-surfer, hvor E naturligvis står for elektrisk, er primært interesseret i elektriske surfbrætter. En grov opdeling. Der er elektriske SUPs, det er SUP-brætter med en lille motor, som enten er integreret, det viser jeg lige om lidt, eller der er separate motorer. E-foils, det er de surfbrætter, der svæver over vandet. Og jetboards, det er de boards, der kører på vandet. Lad os starte med elektriske SUPs, eller SUP-motorer. Der findes alt i en modeller. Altså man ser her, at der er et integreret batterirum, hvor et lille batteri kan indsættes. Nedenfor er motoren, som suger vandet ind og skubber det ud bagtil. Denne motor fungerer også som en elektrisk pumpe til at oppuste det. Og på den måde så har man faktisk alt med. Det styres med en lille fjernbetjening, som man nemt kan sætte på pagajen, og dermed giver man gas. Alternativt findes der separate SUP-motorer. Man ser, at denne er her sat i en findeboks, hvilket betyder, at man kan tage et vilkårligt SUP, eller i det mindste et, der understøtter standard slide-in eller US-finde og montere det der. Der har man så et lille ur her på håndleddet for at styre hastigheden. Denne model har den særlige egenskab, derfor hedder den også Scuba Jet, at jeg kan montere denne fine del her på. Og så kan jeg bruge den som en dykkerscooter. Disse boards er ikke jetboards, det vil sige forvent ikke høje hastigheder. Jeg vender tilbage til emnet senere. Det kan ikke sammenlignes med at gå rigtigt. De er beregnet til, at hvis jeg for eksempel tager på en længere tur, og det pludselig frisker vinden op, jeg skal tilbage mod vinden, så støtter motoren en. Børn har naturligvis meget sjov med dem. De er ret langsomme og ufarlige, så man kan også lade børnene bruge dem. Eller man kan selvfølgelig også sætte sig på en havestol på en stor model som denne her, med en kasse øl og langsomt drive ned af floden. Til den anden kategori hører de såkaldte jetboards. Det er et rigtigt surfbræt, der kører på vandoverfladen. Jeg har en fjernbetjening, som jeg bruger til at accelerere. En stor batteri indeni og netop en elektrojetmotor. Der tager der en separat video med et jetboard, så jeg går ikke for meget i detaljer her. Der er små boards, som er svære at køre. Dette her det er et relativt sportsligt board. Der kommer også fodstropper på for at kunne lave virkelig hårde manøvrer. Der er også en mindre model, eller der er så store boards. De er meget lette at køre og er velegnede til begyndere og familier. Lad os nu komme til den gyldne middelvej. Her i midten ser I en elektrohydrofoil, altså en kort kaldet e-foil. Og det særlige ved denne e-foil er, at den svæver over vandet. Jeg viser nu en video om det. Den anden særegenhed er, at det ikke kun flyver, men når det flyver, bruger det også utrolig lidt energi. Og tilsvarende kan jeg her opnå rækkevidder på 1,5 til 2 timer. Til sammenligning her med sådan et jetboard har man måske 30 til 55 minutter. Der skal vandet fortrænges, der er friktion. Sådan en SUP er igen en helt anden kategori. Der kan man køre 1 til 3 timer, afhængigt af motorens ydeevne. Men som sagt, de kører meget langsomt. Med e-surfen kan man allerede komme en meget lang strækning. Og så begynder ens ben sandsynligvis også at gøre ondt på et tidspunkt.
Accelerationen sker her også igen via en fjernbetjening. Styringen, henholdsvis op- og nedstigning, gør man alt sammen med kropsvægten. Venstre, højre går man til venstre, højre. Når man går fremad, så går det nedad. Når man går bagud, går det opad. Ligesom ved jetboards er der her et batterirum, hvor batteriet er. Og her nedenunder er der en lang mast med 2 vinger. Og det er grunden til, at e-foil kan løfte sig og svæve. Jeg vil ikke gå mere i detaljer her, fordi der er en ekstra lang video, der virkelig går i detaljer med e-foil. Videoen hedder, hvad er en e-foil, og den finder I også på vores kanal henholdsvis. Jeg vil linke til den i beskrivelsen. Lad os tale lidt om hastigheden. Hvor hurtigt kører sådan et surfbræt med motor? Det afhænger selvfølgelig af kategorien. De elektriske subs er ret langsomme. Med 5 til maksimalt 10 km er man der på vej. Jetboards på den anden side kan køre op til 65 km/t. Ja, e-foil kan også klare op til over 50 km/t, men det vil jeg ikke anbefale nogen. De er ikke bygget til det. De er godt nok bygget til det, men det er egentlig ikke meningen med dem. At køre e-foil er som snowboarding i Pudersne. Der handler det ikke om hastigheden. At når man er på bjerget i sneen, så kører man lige ud. Og så tager man et jetboard, eller man kører snowboard med et flot sving, og så tager man en e-foil. Den normale rejsehastighed med en e-foil ligger som omkring 25, maksimalt 30 km/t. Hvad koster sådan et surfbræt med motor? Altså hvis vi ser på elektrosubs, der er billigere motorer fra omkring 800 euro for enkelte motorer. Scubajet ligger på over 2.000 euro. Og disse all-in-one subboards ligger på omkring 3.000 til 4.000 euro. Med jetboards er der et stort prisspænd. Vores boards, som vi sælger her, premium boards, de billigste boards er 13.000 euro, og det går opad. Dette board med stor batteri ligger for eksempel på 20.000 euro. Det er lignende med e-foils. Også her ligger vi prismæssigt afhængigt af model mellem 13.000 og 18.000 euro. Af surfbrætter med motor tilladt. Når jeg er på elektrosubsiden, der er det ret sikre. De har så lidt effekt, at der faktisk slet ikke er nogen restriktion. Anderledes er det med jetboards og e-foils. E-foils ligger normalt omkring 5 kW med hensyn til ydeevne. Med jetboards har man altid holdt sig til 10-11 kg for at forblive inden for kørekortet. Siden 2023 har reglerne dog ændret sig. I Tyskland og for elmotor gælder nu 7,5 kW som grænsen for sportsbådskørekortet. Og derfor der er mange af disse boards over denne grænse og vil faktisk kræve et kørekort. E-foils med 5 kW er undtaget. De har også en anden lille fordel på indre farvande. Og ude på havet bekymrer næsten ingen sig, bortset fra, at man selvfølgelig ikke skal køre i naturbeskyttelsesområder. Men på indre farvande betragtes jetboards som jetski eller officielt vandscootere og må derfor egentlig kun køres på jetskibaner. Og uden for disse baner kun i såkaldt vandretur, altså en lige udflugt fra A til B. E-foils betragtes som små fartøjer og har derfor færre restriktioner. Her i Berlins farvande kan vi faktisk køre næsten overalt. Selvfølgelig skal vi overholde hastighedsbegrænsningen. De fleste større søer tillader det også i Tyskland. Men det skal man afklare lokalt med kommunerne. Hver kommune håndterer det lidt forskelligt. Der er selvfølgelig også 2 undtagelser. Det er for det første Bodensøen. I Schweiz er elektriske surfbrætter ikke tilladt. Fordi Bodensøen også grænser op til Schweiz, er Bodensøen desværre forbudt. Så har vi de bayerske søer. De bliver administreret eller ejes af slotte- og søforvaltningen. Der sidder en person, der ikke har lyst til det og siger nej. Så det er forbudt der. Tidligere var det tilladt der, og boards blev også godkendt. Firmaet Waterwolf har stadig nogle godkendte boards, men på et tidspunkt sagde man så nej. Det vil vi ikke længere. Så det ser ikke godt ud på de bayerske søer, men på floder som Donau for eksempel må man køre igen. Men principielt kan man i hele Tyskland faktisk køre godt med boardet, men undtagelser bekræfter jo reglen. Sådan, det var min korte introduktion til surfbrætter, især med motorer. Jeg håber, at det hele har hjulpet jer videre. Som sagt, der er ekstra videoer, en om e-foils, en om jetboards, der går rigtig i detaljer.
Og om Elektrosop vil vi sandsynligvis også lave en. I kan finde os her i Berlin, her i butikken, hvor brætterne er udstillet, og man kan også prøve dem. Og vi har forskellige producenter, både af jetboards, e-foils og Elektrosops. Og I er velkomne til at få rådgivning hos os. På vores hjemmeside finder I også vores telefonnummer og vores e-mailadresse, hvis I har yderligere spørgsmål om emnet. I er også velkomne til at kommentere her under videoen. Husk at abonnere på kanalen, så I ikke går glip af noget i fremtiden. Og vi har også andre steder rundt i hele Europa, inklusive Spanien, Italien, Frankrig, outlets, hvor man også kan se disse boards, hvor de er, finder I også på vores hjemmeside under kontakt. Så vi ses. Farvel.